Vi er nødt til at aflyse det her. Hvad? Vi kan ikke aflyse nu, de kommer lige om lidt. Gider du godt få noget tøj på og se at forordne det badeværelse, det ligner lort? Nej, vent. Kan du ikke godt prøve at sætte dig ned? Skulle du have tænkt på noget før, ikke? Hvor mange gange har vi siddet hos de andre og spist deres snaps og drukket deres champagne, hvor vi skylder dem faktisk den her fest, okay? Du kan gå ned og hente de sidste stole i kælderen imens. Det kan sgu godt. Ah, det er det mindste, du kan gøre. Når du sætter dig ned i sofaen bagefter og tuder ind til gæster, der kommer. Jeg mangler en stol. Hvad? Det kan ikke passe. Altså, jeg har været det hele igennem flere gange, og så er du sikker? Ja, du kan da selv gå ned og se efter, at der er kun 15 i alt. Bliver det sådan? Jeg hader næsten mig selv. Næsten. Der er en sovs og en stang, der skal være færdig, og lys, der skal tændes, og badværelset, der mangler nu. Thank you.
ser fint ud. Bord. Rigtig flot. Synes du, jeg skal tage mit jakkesæt på? Jamen, så skønt dig at få det på. Og begynd at knuse noget is, jeg kan ikke gøre det hele selv. Ja, men skal jeg knuse med hammeren? Du kan da gøre, hvad du vil!